Det er fordi, vi fik fars brød, ikke? Og så smagte det bare mega godt, og så spiste jeg bare alt for meget, og nu har jeg bare bræk fornemmelse. Hej alle sammen, og velkommen til min kanal, eller velkommen til, hvis du er ny. Hvad så, guys, mand? Jeg er så fresh today. Jeg har rød læbestift på i dag. Mørkerød læbestift. Jeg har aldrig nogensinde haft mørkerød læbestift på. Så det er første gang, jeg indvier det nye røde læbestift med jer. Jeg ved ikke selv, om jeg kan lide det, men hvis I kan lide det, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Min storebror kommenterede, at jeg lignede en heks. What do you think? What do you think? I have a wet lipstick on, and I don't know if it is too much. What do you think? Nå, nu tænker I sikkert, hvorfor sidder vi her igen i dag? Hvorfor sidder Jasmin her igen i dag? Det er fordi, jeg har endnu en haul. Jeg elsker hauls, og det her det er en meget, meget, meget spændende haul, fordi jeg har nogle mega sjove ting med den her haul. Seriøst, det er bare overdrevet. Det ligger seriøst heroppe, og min hauls plejer at ligge her, men jeg har en unicorn. Jeg fik min unicorn. Unicorn, unicorn, unicorn. Nå, nu vil jeg stoppe med at fjolle. Hele den her kurv er fyldt op med ting. Du ser, jeg har nogle ting her. Og de er alle sammen fra Jysk, fordi det her det er en Jysk haul. Jysk is the life, man. Okay, så jeg gik shop amok i Jysk her forleden dag. Seriøst, jeg købte så meget. Og hvis I ikke kan fornemme det, så er jeg lidt hyper i dag. Jeg har lige spist aftensmad, og jeg er bare fresh like. Nå, nu vil jeg tage mig sammen, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme ind i den her video. Jeg ved ikke, jeg har lyst til at lave et eller andet nyt. Hvordan skal vi komme ind i den her video? Hvad tænker I? Lad os starte med nogle lidt kedelige ting først, fordi det skal bare ud af verden. Vi starter med de her to puder. De her puder, de er 40x40, og det var egentlig bare fordi, jeg havde nogle pudebetrækker i 40x40, som jeg ikke rigtig kunne bruge, fordi jeg havde ikke nogen puder til det, så det var bare lige noget, jeg lige samlede op for Jysk. Og det er ret sjovt, ikke? Fordi der er sådan nogle her papirstykker ind i. Det ser jo så mærkeligt. Det er sådan fyldt op med alle mulige random ting. Næste ting, jeg købte i Jysk, er det her søde lille tæppe, og det er 130x180 cm. Det er ret blødt det her, og så har jeg den vist nok, ja, den har sådan nogle her fuji-fuji, sådan nogle snore her forneden, det kan jeg ikke lige. Skal jeg prøve at tage det op til her? Jeg kunne godt overveje at klippe det her til et tørklæde. Kunne I lige fornemme det? Let's move on. Hvis vi holder os i den laksefarvede kategori. Jeg ved ikke, om den her er laksefarvet, men jeg fik den her unicorn. Seriøst, den her enhjørning, ikke? Jeg har kigget på den i lang tid, men i hvert fald, jeg ønskede mig den til fødselsdagsgave, ikke? Og jeg fik den ikke. Men vi er endelig blevet genforenet igen. Jeg glæder mig bare til at sove i nat, mand. Unicorns forever! Den næste ting er også en praktisk ting. Det er nemlig, okay, den er unicorn overhovedet ikke praktisk. Så det er ikke også en praktisk ting. Det var en praktisk ting. Det er de her hanges, boiler til mit klædeskab, fordi jeg manglede. Jeg har for meget tøj. Ups. Nu går vi videre til nogle pudebetræk. Hvorfor søren har jeg pudebetræk? Jeg købte nemlig de her pudebetræk, fordi jeg skal lave en DIY med dem. Jeg har tænkt mig at købe sådan noget her stoffarve, eller hvad det hedder, sådan noget tie-dye-agtigt, så det bliver sådan noget tumbler-pudebetræk, sådan noget farverigt, og så kunne jeg godt tænke mig at have det bag min baggrund en gang imellem, når jeg filmer inde på min seng, fordi jeg føler ligesom, at alle mine puder er hvide, og så kunne jeg godt tænke mig lidt farverigt i min baggrund. Der er lidt mere farverigt herinde. Wow! Call 911. Næste ting er den her vaskeklud i lyserød. Og jeg har ikke tænkt mig at bruge den som en vaskeklud, men jeg købte den egentlig, fordi den var sådan virkelig, virkelig blød. Så hvis jeg købte sådan mange lyserøde ting. I love pink. Wow, der er to i. Ha! I got two. Nå, men i hvert fald købte jeg dem, så jeg kan sådan tørre mit ansigt, bagefter jeg har vasket det, fordi de er super bløde. Og jeg elsker ligesom super bløde ting, så got those. Så kan vi lige få nogle flere praktiske ting overstået. Jeg købte den her, eller vi købte den her washing bag til sådan en BH og sådan noget. Når jeg skal på efterskole, så skal jeg også selv vaske tøj. Magter jeg det? Magter Jasmin det? Nej, det magter hun ikke. Men hun skal alligevel. Det skal nok gå. Jeg glæder mig så meget til at skulle på efterskole. Så fik jeg også lige samlet nogle håndklæder op. Også til efterskole. Alt det her har købt i den her haul, der tænkes hvidt, pink eller sort. Nu hvor vi er i gang med alt muligt ting til efterskolen, så kan jeg også lige vise, at jeg købte den her. Eller vi købte den her vasketøjskur. Fordi sådan en har man jo også brug for på efterskole. Så jeg glæder mig så meget til at skulle på efterskole. Efter sommerferien, så smutter jeg over på Nordsjælland. Og så skal jeg gå på efterskole, og nu bor jeg på Bornholm. Og Nordsjælland er sådan meget langt væk fra Bornholm. To the next thing. And that is... Scissors.
Så købte vi også de her papirklipse til efterskolen, fordi dem manglede jeg åbenbart også. Og så samlede vi også den her hole punch kontor dem til dut ud, fordi at jeg åbenbart har brug for at lave huller i mit papir. Fordi lærerne nogle gange ikke kan finde ud af at lave huller i de papirer, man skal have sat i sin mappe. De klager over, at vi ikke sætter vores papir i mappen, men ved I hvad? I kunne sætte huller i de papirer. Men nu har jeg købt en selv, så nu kan jeg selv lave huller. Jeg føler seriøst, at jeg er lidt for hyper i dag, men det må jeg undskylde, jeg er bare sådan glad. Så samlede vi også lige nogle viskelæder op, fordi det havde jeg også brug for til efterskole. Vi samlede også den her staple, hedder det? Sådan en kontor, dem ser du til at sætte sådan nogle klips i. Det, jeg tror bare, det hedder en klipser. En klipser. Og så samlede vi også de her, hvad hedder det på engelsk? Propelling pencil. What? I have never heard about that before. Men det var sådan nogle her stiftblyant. Stift er åbenbart propelling på engelsk. Then we all know that. Wow. Nu er vi snart færdige. Det er sådan en her set. Manikyr-set hedder det. Jeg ved ikke hvad. Manikyr-set. De har bare sådan en neglesaks. Eller de har flere neglesaks. Så har de sådan noget fine pincet. Og jeg ved ikke om det der sådan bumseprikker. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, men det var ret billigt, og jeg havde brug for sådan en negleklipper til med på efterskole. Det her, det føler jeg lidt ved sådan en efterskole-hall. Det var ikke meningen, det skulle bare være en jysk hall. Sidste ting i den her hall, det er de her greeting cards. With envelopes. Ellie Styles. Og så var jeg forresten i jysk på sådan en dag, hvor der var sådan 20% på alting. Og det var alt for den her video. Jeg håber, I nød den her random hall jysk hall. Jeg elsker at lave jysk hall, fordi jeg elsker bare jysk. Jeg håber, I nød den her video. Jeg nyder seriøst at lave halls. Min kanal består ret så meget af halls lige på tiden, men det er fordi, jeg køber så mange nye ting. Jeg elsker at købe ting. Jeg bruger alt for mange penge. Jeg ved det godt, det er et af mine problemer. Vi har alle sammen problemer. I could stop shopping. But I'm not a quitter. Men som sagt, så var det alt, hvad jeg havde for i dag. Husk at trykke på abonner-knappen nedenunder. Husk at give den her video et like, hvis du vil have flere hauls fra mig af, fra Jasmin Lind af. Og så også lige husk at skrive jeres meninger om den her læbestift nede i kommentaren. Fordi jeg er så meget i tvivl om, jeg kan lide den eller ikke. Altså sådan, det er sådan, jeg ved det ikke. Jeg ved det seriøst ikke. Helt seriøst. Så ved jeg ikke, om det her det sådan, ser pænt ud til mig. Husk at gå ind og følge mig på Snapchat, for jeg opdaterer ret ofte min historie, som for eksempel nu. Og husk bare at gå ind og følge mig på Instagram også. Det vil være skønt, så vi ses bare i min næste video. Hej hej!